Velkommen til Golden Nails og Beautys online butik. Sådan her bestiller du dine varer. Du starter med at logge ind. Derefter går du over og vælger de varer, du godt kunne tænke dig at købe. Tilføjer til kurven. Når du er færdig med at bestille, trykker du på kassen. Du kommer nu frem til, hvor din adresse og din fakturaadresse er. Sørg for, at begge adresserne er de rigtige. I det nederste felt kan du skrive en besked til Anita, enten din e-mail eller dit telefonnummer, og hun kan derefter kontakte dig, når din vare er klar. Når du har gjort dette, skal du trykke på næste. Du kommer nu over til, hvor du skal hakke af i læst handelsbetingelser, og herefter skal du vælge, hvilken måde du vil have leveret din vare på. Der findes 4 kategorier. Der er Post Danmark, der er til betaling af kursus, der er til levering på Kvistgårdsvej, eller du kan vælge per efterkrav. I denne video har vi valgt, at tingene skal hentes i butikken på Kvistgårdsvej. Tryk på hent på Kvistgårdsvej. Derefter trykker du på næste. Du kommer nu over til 3 betalingsmoduler. Betalingsmodulet i midten, levering på efterkrav, skal du ignorere. Du skal enten vælge betal via bankoverførsel, eller betal, når du henter nede i butikken. Vi har valgt, at vi betaler, når vi henter nede i butikken. Vi har trykket på den. Nu kommer det frem til, hvor at vores samlede pris er med moms. 1447,38. Hvis alt ser rigtigt ud, skal du trykke på Confirm my order. Og ordren bliver nu sendt til Anita, og der bliver sendt en bekræftelsesordre til dig på din e-mail. Tusind tak, fordi du har handlet i Golden Nails og Beautys online butik.